Se håndbold på TV2 Sport og sporttv2.dk. Louise Føns, du skal til Silkeborg imellem jul og nytår. Hvordan har du det med det? Åh, jeg er simpelthen så glad for. Jeg er simpelthen så glad sagt nemlig. Nu har vi kikset den i nogle år, og det er bare mega, mega dejligt. Har den her pokalturnering lidt været en forbandelse for København håndbold? Ja, det kan man godt sige. Vi er røget ud i kvartfinalen med eneste år, så det er virkelig en lettelse, at det faktisk også lykkes. Jeg er virkelig glad og stolt. Det så ud som om, du fik en lidt stor, undskyld, jeg siger det skideball i dag, af en træner på et tidspunkt. Du er helt rystet ud. Nej, jeg tror bare, jeg var lidt hissig. Jeg synes, jeg spiller ikke nogen gode kampe. Jeg synes også, der er nogle kendelser, der går imod mig. Og så er der jo bare næver på, når vi spiller. Det var ikke kønt i dag. Det var ikke lige kønt i hvert fald hele tiden. Men vi vinder, det er det vigtigste. Og så bytte med, om vi var lidt hissige. Og vil du være stor tillykke med det. Tusind tak. Se håndbold på TV2 Sport og sporttv2.dk.